I denne video vil jeg vise, hvordan man laver en kampagnepris. En kampagnepris bruger du, hvis du f.eks. gerne vil have, at kunderne kan få, lad os sige, 20% rabat, hvis de køber for over 500 kroner på din side. Kampagneprisen den opretter du over i menuen kampagner og indunder kampagner indkøbskode. Lige nu er der ikke oprettet nogen kampagner, så for at tilføje en ny kampagne, klikker du på tilføje ny regel. Ligesom med alle andre ting i systemet, er det vigtigt, at når du skal udfylde nogle felter, at du husker at udfylde alle de steder, hvor det er markeret med rødt. Disse felter er påkrævet at udfylde, ellers kan det ikke gemmes i systemet. Denne kampagne kalder vi bare for rabat, og vi tilføjer en beskrivelse. Husk at sætte reglen som værende aktiv, ellers vil reglen ikke træde i kraft. Ved kundegrupper skal man tilføje alle kundegrupperne. Det skal man, fordi de 20% rabat skal træde i kraft, uanset om det er en virksomhed, om det er en privat kunde, eller om man er logget ind eller ej. Denne rabat gælder ikke ved brug af rabatkuponer. Denne kampagne skal bare træde i kraft, når kunden er kommet over i sin indkøbskurv og skal til at bestille varen. Derfor er der ingen rabatkuponer. Når man har udfyldt disse felter, klikker man på Gem og fortsæt redigering. Nu har vi udfyldt regeldata, nu skal vi over i betingelser. Betingelser er dem, der afgør, hvornår de 20% skal træde i kraft. Det vil sige, hvis alle af nedstående betingelser er sand, klik på det grønne plus. I dette tilfælde vil jeg gerne have, at de 20% skal træde i kraft ved subtotal i indkøbskurven. Derfor vælger jeg subtotal. Du kunne også lave en kampagnerabat, hvor det gælder per antal varer, du har i indkøbskurven, eller i forhold til levering eller fragt. Jeg vælger subtotal. Så kommer der 2 sorte frem, R og 3 prikker. Subtotal R kommer der en række betingelser frem, som man skal vælge. Da jeg sat over i regeldata, at man skal have købt for over 500 kroner for at de 20% træder rabat, vil jeg her vælge er lig med eller større end. Altså er lig med 500 eller større end. Dernæst klikker jeg på de 3 prikker og skriver 500, da det er dette beløb, jeg gerne vil sætte til, at de 20% skal gælde efter. Og jeg trykker på Gem og fortsæt redigering. Når vi har udfyldt disse 2, går vi over i handling. Her opdateres prisen med følgende information. Altså, det skal give rabat med procenter. Procenten skal være på de 20, og her er det vigtigt, at man kun skriver 20 og altså ikke 20%, da det systemet ikke kan læse procenttegnet. De resterende felter vil jeg ikke udfylde. Det vil jeg ikke, fordi at i dette tilfælde, der er det ligegyldigt, hvor mange varer kunden har i sin indkøbskurve. Hvis jeg for eksempel havde sat prisreglen til at gælde på antal varer, skulle jeg i dette felt have indtastet, hvor mange varer kunden maks måtte have i sin kurve. Jeg har heller ikke sagt, at prisen den gælder ved levering eller leveringsbeløbet, og derfor så udfylder jeg alle disse. Når man har udfyldt, hvor meget procentbeløbet af beløbet skal være, klikker du på Gem. Her er den nye regel, vi har oprettet. Og som alle andre ting i dette system er det en rigtig god idé at trykke op i driftsstatus på Døm Select to Cache for at få opdateret systemet.
Inde i frontend vil vi her teste, om reglen er sat i kraft. Jeg har allerede tilføjet varer til min kurv. Jeg går til bestilling. Her kan man se, at der er lagt 2 produkter i kurven. En subtotal af 998, altså højere end de 500 kroner. Subtotalen er altså 998, og rabatten, det vil sige de 20% af de 998, er altså 199,60, hvilket totalt giver 798,40 kroner. Det vil sige, at vores 20% er altså trådt i kraft på kundens ordreside.